Fande Mensa. Almindelig Fande Branca. Jomme. Jeg går lige Fande Branca og Arne. Okay, det er godt, at det går ud i maven, mand. Jønne, er det ikke sådan, at I kan få noget frisk brød med? Nej, kæft for mig der. Jomme, Mensa, Arne. Et langt sted, og så var det også. Det er ikke også. Det er det bedste Mensa, der nogensinde har lavet. Prøv at høre her, Bo. Det er eliksir. Prøv lige at se, der er tre. Sådan, der er tre Mensa til det der. Ja, hold da. Drik eller dø. Drik eller dø. Drik dem, eller drik alt dit bræk. Gider du godt love mig en ting? Jeg skal have månedens medarbejder. Sådan. Ej, hey. Sådan. Drik alle dem, eller drik alt dit bræk. Simone. Kenneth og Mod. Hun er ikke Simone. Ja, jeg er ikke. Mia. Så ikke Simone. Simone er billigere end... Tag lige de sidste Hun er tre. billigere end Netto. Skal du lige have det? Mod, han gider ikke, han tør ikke. Nej. Hvad er det fanden nu for en mus? Sagde du lige, at jeg var billig? Hey, Hedder du Simone, din snotskål? Simone, kan jeg lige få den til dig? Hvis du lige kan kalde mig det, jeg så hedder. Ja, du er Simone, det er det. Simone. 2 sekunder. Simone! Du er billig. Men til Arne! Hey, seriøst, du er bare hele tiden nu. Men til Arne! Klarne Fejlen, skal vi sende en kasse? Skal du lige tage dem sådan? Ej, det er så sådan, Det er så klamt, det er. Du er så nederen, du er. Sådan små er lækker. Ja, det er Potters mode med mig også. Er det? Ja, hun er meget frisk. Hende har jeg været på. Ej! Op til flere. Så derfor Potter siger, jeg ikke må møde hende. Mål, du vil tage det sådan. Morten, du er med for dig. Ja, men jeg møder din mor alligevel. Sådan. Tag nu sammen. Kan du lige godt lige trille den her straks snot ud af min mund? Nej. Ja, please, come on. Prøv lige at sådan her. Nej, den hænger ud. Jeg kan ikke have det her lort. Sådan væk. Så er der lige cigaretter, eller? Base, how low can you go? Base, how low can you go? Are you okay? Impaters whiskers. Sådan. Peters Whiskers. Sådan, Arnbitter. Har du taget noget Arne i dag? Og noget Mensa? Ej, prøv lige. Og noget Fande Branca. mand. Hallo, jeg siger, Jeg elsker Fande Branca. Peters Whiskers. Where are you? Hej, jeg er Søren Hundegård Nielsen, og jeg kan godt lide Mensa. Arne Hundegård. Søren. Where are you? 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 Where are
Er det godt? Ja, tilbage lige. Ja, man tror, Nej, du skal lige vælge den der kokke der. Inde. 10.000 for at blunde hans bær. 10.000. 10.000 kroner. 10.000 kroner i hånden. 10.000. Det gør du sådan. 10.000. 10.000 fra mig, så. Jette. Og 10.000 kontant. Jeg er færdig med det. 10.000. For når han er færdig, så får du ikke være tilbage. 10.000 kontant. Hjælper til dit hus. Hjælper. For at drikke det hele. Og det er ikke 10.000 kroner, det er 10.000 dollars. Det er 50.000 danske kroner. 50.000. 50.000. Satan. Ja. Hvad med en charmetron? Optager du igen? Jeg skal simpelthen ind på gulvet. Læg det på YouTube, og så lænker vi til det. Ja, Michael Johansen Jørgensen. 50.000 danske kroner for at drikke det der. Fucking nogle røvhuller alle sammen. 50.000 danske kroner. Jette. Er det i orden? 50.000. Så det her, det kan du se igen i morgen på Glows. Det kan du glæde dig til. 50.000. Søren, Jynne og mig, vi har et vedmål. Jeg laver en blog og lægger det ud på YouTube, og så linker jeg til det. Så læg lige til min profil. 50.000 danske kroner Hold nu kæft, Frederik. for at drikke det der. Hvor er Søren Splitter? Ej, Jynne, så er det nok ikke klar. Er du seriøs? Ja, nu skal vi fandme hjem og sove. Jeg tror ikke, Søren han kan sove. Jeg skal på New York. Jeg skal med. Jynne, han tør ikke betale for det. Hvad er det for til så? Ej, Søren, vi kan nødt til at slås. Nej, det ligner lort, mand. Nej, Søren, vi skal på New York. Så skal vi nødt til at Jeg høre... kan lige få et viskestykke. Ej, så billede in Jeg skal your... ud, du brækker mig. Ej, ved du hvad, Søren, du har snart fyldt hele Det må være et islænder. mål at fylde hele den op. Okay, så stik den lige en kok, jo. Jeg står sgu da til venstre. Hallo? Til højre for dig. Lad være med at slå for en kok, jo. Værsgo, Søren. Prøv den anden vej, Søren. Hvor? Hvem Kig tabte den. den? Søren, kig den anden vej der. Hvem tabte den? Nu bliver jeg snart sur. Nej, den ligger på Believe in your face. Ej, hvor det vil være, du bliver Du er så klam, du er. Hey, et eller andet ting også. Politik derude. Nej, Søren! Fuck, hvor var det? Godt, jeg ikke hedder Stine. Skal du have den fra den anden i, så? Skal du have den en gang til? Søren, Ja. I love you. I love you too.